Adrile, vi vinder, hvad der ligner en svær kamp, selvom vi faktisk er i overtal, fordi Horsens står jo og pakker sig, så det var det svært at komme igennem? Ja, det er det. Horsens, det er et kompakt hold. Det er rigtig svært at spille imod. Vi gør det lettere for os selv ved, at de får et rødt kort tidligt i kampen, men så er Horsens også måske en af de bedste hold til at kunne være 10 mand i 90 minutter. Og vi holder hovedet koldt i alle 90 minutter, plus det løs, fordi vi ved, at vi skal ikke ændre på vores gameplan, så vores gameplan, så får vi 3 point, i stedet for at gå i panik, og det viser bare, hvor meget holdet er vokset de sidste par måneder, at vi er blevet rutineret nok til at kunne være tålmodige nok på kuglen. Og netop tålmodigheden giver så gevinst i sidste ende, og så er dig, der får lavet 2 mål. Hvad er det, vi lykkes med, Henrik? Jamen, vi fortsætter vores eget spil, i stedet for at vi, som jeg sagde før, går i panik og begynder at slå lange bolde, fordi det kan vi slet ikke, der er Horsens simpelthen for gode. Vi spiller langs jorden, og jeg kan også godt høre på tilskuerpladserne, at de ikke er helt tålmodige, de vil jo gerne, at vi skyder hele tiden. Men det gælder om at spille chancen større, og det gør vi, og det er derfor, vi også får de 3 point. Men jeg tænker, du må have hørt nogle okay ord, der så endelig løber ud og får åbnet målkontoen. Hvordan var det? Jamen, det er selvfølgelig dejligt, og jeg længtes efter det, så tror jeg også, dem på tribunerne har. Så det er super dejligt at kunne være med til at bidrage med, at mål giver 3 point i dag. Og så lægger vi afstand til de yderligere konkurrenter, så det er en super dejlig dag faktisk. Tillykke med, André.